Velkommen til. I dag så skal vi lave en taberen får. Og det er lang tid siden vi har gjort det faktisk, og, men ja. Det er faktisk ikke taberen får, det er taberen farvet hår. Det har jeg nok læst nede i kommentaren. Taberen får farvet hår. Ja, taberen får farvet hår, ja. Og det er tredje og sidste gang vi gør det her. For jeg er træt af, at hver gang jeg får kort hår, så skal det farves. Og det er min egen valg. Men jeg er pisse ligeglad. Og som I kan se, så risikerer jeg alt. For det vi gør i det her video, det er, at vi sådan set bestemmer hinandens hårfarve på forhånd. Hvis du taber, ja, så farver vi dit hår regnbuefarvet. Sådan at herop der er det en farve, og her og herom er det en anden farve. Og så samles det sig herom bagpå. Kæft, det er mange farver, du skulle købe. Jeg har da købt det. Molle, ja. Jeg har lykkehjul her. Ja, det kan jeg godt se. Prøv du at tage spin på den her. Nej. Ja, du får sgu en rød. Nå, i hvert fald så godt som muligt, så vi kan ramme den der meget røde farve. Så det vil sige, hvis jeg taber, så skal jeg farve rødt hår. Og hvis du taber, så skal du farve regnbuehår. Regnbuegulde, regnbuegulde, du er så klam. Det vi gør, det er, at vi går igennem de her fem forskellige udfordringer. Og så den... Ja, vi ser, hvem der kan klare de her udfordringer bedst. Og den, der klarer sig bedst, har selvfølgelig vundet. Og jeg kan ikke gå igennem så meget, men jeg kan fortælle, hvad den første udfordring er. Videre til første udfordring! Første udfordring, Gulle, det er simpelthen, jeg har fået Gulle og mig selv til at finde tre babybilleder. Og det er altså ikke bare hvilket som helst babyer, det er babyer af kendte mennesker. Så vi skal simpelthen på skift nu vise hinanden et babybillede. Så skal den anden gætte, hvad det er. Hvem det er. Ja. Ja, men ja. Vi er blevet enige om på forhånd, det skal være folk, den anden kender. Ja, yeah. Det giver jo ikke nogen mening, du viser mig en af Dorte nede fra den anden gade jo. Hvis det sker, så finder man et ombillede. Jeg viser dig billedet, og I får selvfølgelig lige billedet at se her. Det her er den første baby. Du kan se, det er et gammelt billede. Jeg har absolut ingen anelse. Prøv lige at kigge på ham. Det er en ham. Det kan vi godt sige. Vi må godt sige, hvilket køn det er. Kig lige på ham. Jeg sidder og tænker, om det er Frank Vam eller sådan noget. Okay, jeg kan sige så meget. Det er ikke en dansker. Er det ingen dansker? Det er ikke en dansker. Jeg er lost. Du giver op? Ja, jeg ved simpelthen ikke, hvem det er. Arnold Schwarzenegger. Det er Arnold Schwarzenegger. Prøv lige at kigge på ham. Du kan godt se det nu. Kig nej, jeg øjne. Kan da ikke. Kig på de der øjne, han har. Det er Arnold Schwarzenegger som barn. Så det var... Gulle, han kunne ikke gætte den første baby. Så det vil sige, at han fik ikke noget point i den her runde. Okay. Nå, Galbein, hvem er din aller first babe? Det her er min første. Hvad f***? Og det er et kendt menneske, det der? Ja. Er det nem, den der? Ja. Nej, jo. Er det en dansker? Ja. Det er ikke Uffe Holm. Jeg aner det ikke. Gælder du på Uffe Holm? Jeg tror, det er Uffe Holm. Det her, det er Rasmus Brohave. Seriøst? Ja. Hvad fanden? Ej, det er så dumt, for man kan sagtens se det bagefter. Jeg tror, det er Uffe Holm. Det er det, jeg siger, det er pisse svært. Okay, Geilbein, er du klar til din næste baby? Ja. Er du klar til din næste baby? Ja, åbenbart. Den her skulle være nemmere. Det her, det er næste Justin baby. Justin Bieber. Ej, den er nem. Jeg ligner Jesu brødre med det der hår. Kan du ikke se, hvem det er? Nej. Siger mig ikke noget? Overhovedet ikke. Nej. Jeg er det en dansker? Nej, men jeg ved, det er noget, du har set. Kan jeg gå så langt at sige, at det er en skuespiller, uden at det er... Ja, men det er allerede det, jeg tænker på. Okay. Det der, det er... Dwayne Johnson. Dwayne The Rock Johnson. Det er... Giv ham to runde briller... Eller to runde. Giv ham runde briller på, og så har du Harry Potter. Det er Daniel Radcliffe. Det ligner jo overhovedet ikke. Jo. Altså sådan virkelig meget. Nej. Nå, men det var Daniel Radcliffe, så der står 0-0 stadigvæk. Det her, det er min næste. Okay. Giv mig lige de der sædvanlige ledtråde. Dansker? Nej. Pige? Nej. Det er en mand, ja. Som ikke er dansker. Skuespiller? Ja, mere får du heller ikke. Det ved jeg fandme, Chris Pratt. Gælder du på det? Ja. Det her, det er Leonardo DiCaprio. Oh my f***. Det er ligesom, når man får det ved, så kan man sagtens se det. Det er pisse irriterende. Her kommer min næste. Og den siger du er svær. Den er svær. Har du lige pruttet? Nej. Nå. Det er en pige. Hun er ikke dansker. Og hun er musiker. De der farver. Hun må være i sted mellem 25 og 35. Hun har været med på Disney. Jeg giver op. Giver du op? Ja. Det er Ariana Grande.
ikke det, jeg tænkte på. Hvad var det? Jamen, det kan jeg ikke sige, fordi jeg ved ikke navnet. Hvad har personen været med i? Disney-programmet, jeg ved ikke, hvad det hedder. Shake It Up, er det ikke det hed? Og Zendaya? Ja. Er det hende, du tror, det var? Nej. Zendaya? Hvad er... Bella Porch? Ja. Vi skal videre til den sidste baby. Den her, der får du. Ledetråd. Okay. Ingenting. Okay. Nothing. Okay. Og du gætter det alligevel. Det her, det er mit tredje billede. Nikolaj Stokholm. Det var jo bare så tidligt at se. Han er så krem. Jeg mente ikke, Nikolaj, hvis du ser den der video, så... Du er den sjoveste komiker i... Ja. Det er så tidligt at se. Jeg fik et point! Det vil sige, at jeg har vundet første round. Jeg vidste, jeg skulle have taget en anden. Så nu hopper vi direkte videre til runde nummer 2. Og velkommen til runde nummer 2. Ja. Kan du fortælle, hvad det egentlig går ud på? Ja, det går ud på, at vi har den her flaske, og så har vi en masse kort, som vi lægger ovenpå. Så gælder det om, at vi på skift skal tage et pust på de her kort, hvor vi minimum skal have blæst et kort af bunken. Kommer man til at blæse alle kort ned, så vinder den anden. Jeps. Og hvis I faktisk ikke har set det, så har jeg fået merch ind på firstgrade.dk hashtag reklame for mig selv. Maler merchandise! Så hvis I har lyst til at købe et stykke tøj, så gør I bare det. Så det vi gør, det er, at vi simpelthen tager 5 runder. Og det var jo mig, der startede med at vise babybilleder, Gulle. Så jeg tænker, at du får lov til at starte med at puste ned. Nå, det var første runde. Det vil sige, at jeg har fået 1 point i første runde. Nummer 2. Jeg følte, jeg havde den så godt da. Nå, så starter du. 1-1. Det gik så godt for mig til at starte med. Ja, nu står du sgu 2-1, du. Ja. Jeg skal vinde de næste 2 for at vinde. Og hvis du vinder en nu, så har du jo vundet den her runde. Ja. Det betyder, at nu er det faktisk den sidste runde i den her runde. Det vil sige, at den næste, der vinder, vinder. Ja! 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 Pis, mand! Sådan, mand! Så står der 1-1. Videre til næste runde. Velkommen til runde nummer 3. Det er runde efter 2. Godt set. Tak. Det som det er, vi gør her, det hedder højere eller lavere. Så det som det er, det går ud på, det er, at vi på skift er dealer. Som dealer, så serverer jeg et kort for Gulle. Det er nummer 7. Drug dealer. Så skal jeg sige, at den højere eller lavere. Og jeg tror, at det her kort, det er højere. Okay, så gør jeg sådan her. Det var den ikke. Nå. Så taber Gulle, så får jeg et point. Og på skiftevis er vi dealer 3 gange, så der er 6 runder i alt. Jamen, så kan det jo være en uafgjort. Vi tager en sten, saks, papir, hvis det er, det går helt galt. Så det er det, vi gør. Nu smider jeg et kort på bordet, Galbaitus. Mm. Og så skal du gætte, er kortet højere eller lavere end det her? Vi er enige om, at S... S er 1. S er 1. Knægt er 11, dronning er 12, kongen er 13. Ja. Hvilket vil sige, at der er kun ét kort, der er lavere end det der. Så jeg siger, at næste kort, det er højere. Det havde du fandme ret i. Det er ikke rigtigt. 1-0. Hvad er det næste kort, Galbait? Er det næste kort højere eller lavere? Så jeg tror, den er lavere. Ja, den også. Ja! Det vil sige, at det står 1-1. Det vil sige, at nu kommer vi ind i... Runde 2. Runde 2. Er kortet højere eller lavere? Højere. Det er du ret i! Wow! 2-1 til Gulle. Det næste kort, du får, Molle, er det højere eller lavere end 5? Jeg kigger på kortet nu. Ja. Du skal ikke prøve at aflæse mig. Det er lavere. Det er mit endelige bud.
lavere. Jeg tror, det er lavere. Ej, pis, man! Så står 3-1. Ja, der gør fandme så. Det er 2-4. Oh my f***ing god, man! Jeg prøver med næsten kort, du trækker det her mindre. Hvad er chancen? Så bare højere. Hvis du får den her rigtig, så er det uafgjort. Hvis du gætter forkert, ja, så har jeg vundet. Ja. Du skal nu finde ud af, om det næste kort her i bunken, det er højere eller lavere end 6. Oh my god. Det er lavere. Nej! 4-2. Sådan. Nu står der 2 ind i den overordnede score. Så er man nødt til at ringe til sin mor. Videre til fjerde runde. Hej Gunde. Hej. Velkommen til fjerde runde. Tak. Hvad er det egentlig præcis, at fjerde runde her er ud på? Det vi har gjort, det er, at vi har taget en masse kolonner her, hvor vi har delt det op, så der er en, der hedder pigenavn, drengenavn, byer, lande, biler, drikke, spise, dyr, film og møbler. Og så skifter vi til at finde på et bogstav, lad os sige, det er A. Så skal vi komme op med én ting, der starter med A til hver kategori. Mm. Og den, der først bliver færdig, får et point. Og der er 3 runder. Fordi vi har et minut til at lave en hel runde. Og kommer vi til at skrive for eksempel det samme navn, det samme pigenavn, så går det i 0, så ingen af dem tæller. Så det er faktisk pretty much det, Gulle han sagde. Så lad os blive enige om et bogstav, Gulle. Det første bogstav skal være hvad? Det første bogstav af alfabetet. A. Så tager vi bare A. Vi kører. 3, 2, 1. Nu. Nu. Der gik tid. Lad os prøve at gå over det, Gulle. Ja. Jeg har skrevet Alberte som første pigenavn. Jeg har skrevet Anne. Fanden har jeg ikke tænkt på min eget kærestes navn. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide, at jeg kan tænke på din kæreste. Som drengenavnet har jeg skrevet Anton. Jeg har skrevet Anders. Okay. Byer. Aarhus. Assens. Ja. Lande. Afghanistan. Albanien. Spise. Spise avocado. Ananas. Dyr. Abe. Intet. Film. Intet. Intet. Møbler. Affaldsband. Jeg ved ikke, om den tæller. Det er jo inventar. Ja, men det er jo ikke rigtigt et møbel på den måde. Nej, det er rigtigt. Inventar er noget andet. Ja, det er ikke et møbel. Den tæller ikke. Så jeg har kun 5. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg har 5. Okay, det vil sige, at jeg vandt første runde. Næste bogstav skal være hvad? Skal det ikke være... Den anden får du lov til at bestemme. Jeg tog den første. Det kan være et G. Så G er næste bogstav. Okay. Og vi starter nu. Nu. Jeg fik nærmest ingenting. Jeg har fået 4. Pigenavn. Gundrid. Gurli. Drengenavn. Gert. Gustav. Byer. Intet. Greve. Lande. Intet. Land. Biler. Intet. Heller ingenting. Drikke. Heller ingenting. Spise. Gås. True. Dyr. Ged. Jamen, er det så bare en sten, saks, papir? Fordi vi har stået lige jo. Gider du da holde kæft? Sten, saks, papir nu! Jamen, ja. Så er vi ude i en afgørende. Jeg sidder og tænker noget a la P. Oh my god! 3, 2, 1, nu! Oh my god. Pigenavn. Pia. Pernille. Drengenavn. Peter. Per. Byer. Ingenting. Ingenting. Lande. Ingenting. Ingenting. Drikke. Ingenting. Jeg er lidt i tvivl, fordi jeg har skrevet pis. Jeg overvejer det selv. jeg skrev pis, fordi jeg tænkte, jeg har drukket pis. Ja, den tæller ikke helt, fordi Nej. Det er ikke rigtigt. Så to indtil videre. Spise. Pandekager. Pasta. Så vi har begge 2-3. Dyr. Ingenting. Ingenting. Film. Ingenting. Ingenting. Møbler. Ingenting. Ingenting. Biler. Ingenting. Ingenting. Så vi fandt begge 2-3. Det vil sige, det her... Det bliver afsluttet i en Stone Saxon Paper. Hvis du vinder nu, så har du vundet hele videoen. Hvis jeg vinder nu, så står vi lige, og så er vi ude i en afgørende runde i den sidste. Så vi skal se, om du skal have regnbuehår, eller om jeg skal have rød hår. Sten, saks, papir nu! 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 Nej! Ja! Nej!
Hvorfor er det, at jeg har tabt alle taberen farver sit hår? Det eneste tidspunkt, jeg har vundet den, det var dengang, jeg fik lov til at farve mit hår tilbage igen første gang. Og vi går videre til næste og sidste udfordring. Ja, som er ligegyldig, for jeg har vundet. Hej og velkommen til den allersidste runde i dag. Det som den sidste runde er, det hedder match. Og det går ud på, at vi slår begge to med en terning. Og det som det giver, bum bum, det giver måske 9. Så gælder det for os om at lægge et kort ad gangen og se, hvornår vi får en 9'er. Og det er lige meget, om vi lægger lige mange ud ad gangen og sådan noget. Det er fuldstændig irrelevant. Det der er vigtigst, det er bare, at man finder en 9'er hurtigst. Hvad der er lidt tricky ved det, det er, at hvis jeg kommer til at tage to kort og lægge den her, og jeg har en 9'er, der ligger der i bunden, så tæller den ikke. Det handler bare om at få 9'eren hurtigst muligt, men man må ikke lægge to kort ovenpå, eller bare et kort ovenpå. Så har man tabt. På den anden side, så har jeg jo tabt alligevel, så det er pis lige meget. Så det er faktisk det, den sidste runde går ud på i dag. Og den her, den tager vi af 3 runder igen. Så lad os slå. 3, 2, 1, 1. Nu. 5 og 6. Det er 11, det er en knægt. Her. Pis! 3, 2, 1, nu. 3. Og 5, det er 8. Ja, nej, jeg lagde en ovenpå. Ja! Synes du kører mig bare over mod en cykel i dag? Jeg har bare ikke haft chance for noget som helst i dag. Jeg har ikke engang vundet noget som helst. 3, 2, 1. 6 og... 3, 3 det er 9. Ja! Jeg fik et point! Og jeg tabte alligevel! Vi hopper selvfølgelig videre til straffen. Nu klapper jeg mine fede pølsefingre, så er jeg rødt hår. 3, 2, 1. Så blev det fandme rødt. Ja, det... Men jeg synes altså, der er noget orange over det. Det kan godt være, at jeg synes, det er rødt. Sådan meget brusk. Jamen det er meget rødt, men der er noget orange i det. Kan I ikke lige prøve at skrive noget i kommentaren? Er det helt rødt, eller er der noget orange i det? Eller er det helt orange? Tak fordi I så med, og I må meget gerne give videoen et like, og så skrive, hvad taberen skal udsættes for næste gang, vi laver en taberen for. Taberen skal svømme i pis. Hvordan vidste du, det var den næste? Hvis I godt kan lide Guldborgs kanal, så må I meget gerne hoppe ind på den, og så trykke på subscribe derinde. Og hvis I godt kan lide min, så må I meget gerne trykke på subscribe lige nedenunder her. Og så tryk på klokken, hvis I får notifikationer, hver gang jeg lægger nye videoer. Hvis I godt kunne tænke jer at støtte mig med 29 kroner hver måned, så tryk på bliv medlem-knappen. Så kommer der kun federe content ud til jer. Tusind tak, fordi I så med. Selv tak. Og indtil næste gang. Peace! Out. Bim bam basse, jeg boller med ham Lasse. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer, la la la.